Alexander Fischer, det her, det er vel bare det, der kan betegnes som rigtig møgkamp. Ja, der er ikke så meget andet at sige til det. Altså, det er simpelthen for dårligt, at vi ikke kan score nogle mål, og som i hvert fald i det mindste holde clean sheet. Jeg mindes ikke, de har måske et enkelt skud eller to, ud over det, de scorer på. Så det er simpelthen for dårligt, at vi ikke kan holde clean sheet, og samtidig med, så er det også for dårligt, at vi simpelthen ikke kan få puttet ind i kassen med de chancer, vi har. Med de chancer, vi har, det vil så sige, at vi spiller jo egentlig okay til at få chancerne. Der er ikke ret meget andet, vi kan lave om, enten at banke dem i kassen. Nej, altså vi har stor procentdel af spillet, føler jeg, og gør det største del af tiden egentlig det rigtige med at prøve at holde lidt tempo i spillet og flytte bolden rundt. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre for lige at putte den ind over stregen i dag. Så ja, det er i hvert fald rigtig bittert at stå her efter kampen. Det er weekend, og så er det mandag igen mod Silkeborg. Altså, den skal jo bare vindes, altså. Jamen, der er ikke så meget. Vi har 3 kampe tilbage, og der er ikke så meget andet end at tage en kamp ad gangen nu her, og som du siger, så skal vi have 3 point i Silkeborg.